Det er så vores teknologiprojekt. Det består i et jordvarmeanlæg, et udvidet jordvarmeanlæg, og vores udvidelse den består mest af alt i nogle ekstra jordvarmeslanger, som ligger, de skulle faktisk have lagt mellem hver lægt her. Og meningen er så, at brinevæsken, som ligger inde i slangerne, den skal optage energien fra solen. Energien fra solen den bliver optaget af de sorte tagplader, som vi har malet vores tagsten. Vi kunne også have brugt solceller, men da det ikke ville være så arkitektonisk korrekt, så har vi i stedet valgt at male tagstenen sort. Meningen er, at brinevæsken optager energien op på taget, bliver varmet op, væsken indeni, hvorefter det så bliver ført ned i jorden, som vi kan se, og derefter ind i selve huset, hvor der så skulle have været en varmepumpe, som ville føre det rundt i systemet til radiatorer og så videre ind i huset. Og så tilbage op på taget og blive varmet op igen, og sådan kører det hele tiden. Meningen med vores tag er, at det skal, eller at med vandpumpen vi har, er, at den skal være flow-reguleret. Det vil sige, at jo lavere temperatur vi har, jo lavere skal flowet køre, fordi det vil tage længere tid om at få det her flow eller få vandet til at blive varmet op. Det vil så selvfølgelig også sige, at ved en højere temperatur, så vil flowet stige, altså vi får mere vand til at køre igennem slangerne. Men det er kun hvis temperaturen stiger. Det er sådan, det hele, vi har nemlig to termostater. En der sidder her, som måler vandets temperatur indeni, og en der måler hernede, der måler jordens temperatur. Og meningen er, at når jordens temperatur den overstiger vandets temperatur, så slår anlægget over på almindelig jordvarme. Altså det, som vi kender i dag. De her to, de sender hele tiden data ind til den styring, vi har herinde i huset. Det er afbildet med den her printplade. Det er derfor, at det hele tiden, og det skal selvfølgelig foregå trådløst, uden ledninger.